Hej og velkommen til. Jeg hedder Kira, og jeg er fra Philips Event. Jeg har i dag fået den ære, at jeg skulle fortælle jer omkring sutter. Men inden da, så er det rigtig vigtigt, at vi går tilbage og husker på, at allerede ind i livmoderen, der er det sådan, at babyen har den her suttebehov. Og det bliver blandt andet stimuleret ved, at barnet sutter på sine fingre, det sutter på sin tunge, og derfor er det også noget, som er så naturligt for en baby, når den kommer ud af maven. Det er med til at berolige et baby, men det er også med til at sætte gang i tarmfunktionen. Når barnet så kommer ud, så er det jo allerede ved amningen, at det bliver stimuleret på den her måde, men også ved en sutteflask. Det er dog rigtig vigtigt at huske på, at vi hos Philips aldrig anbefaler, at man starter på en sut, før at man har en meget veletableret amning. I vores sutteserie, der har vi lavet det, der hedder en Philips Avent Suti. Og den her suti er altså udvundet i medicinsk silikone. Den er lavet for, at man kan få en bedre tilknytning til sit barn, og man også kan gå ind og stimulere sutterefleksen. Det gør simpelthen ved, at man sætter sin finger ind i den her, og på den her måde, så kan man komme helt bag til. Det er vigtigt, at den kommer over bagved for det her om, at sutterefleksen stimuleres, og på den her måde skaber man et nært kontakt til barnet. Den er helt støbt, det vil sige, at den er også meget hygiejnisk og meget nem at rengøre. I forhold til alderen, så har vi to aldersgrupper på den her, og det kan man aflæse på selve pakken af sutterne. Og der er en, der hedder 0-3 måneder, altså nyfødt, og så har vi en 3 måneder plus.